Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Den her video den kommer til at handle lidt om, hvad der skal ske på Røgvenderrapportens YouTube-kanal et par måneder frem. Fordi vi går på sommerferie, fordi vi skal på landslejr. Og at vi går på sommerferie, det betyder, at vi kommer ikke til at poste en video om ugen. Vi starter igen i omkring august, tror jeg, med at begynde at poste videoer en gang om ugen igen. Men på landslejren kommer I altså stadigvæk til at se os. For vi kommer til at gå rundt og filme nogle videoer, snakke med nogle af jer derude, og have det mega fedt på landslejren sammen med jer. Og udover at vi kommer til at filme en masse, så kommer der også til at være et koncept, der hedder Røgvenderrapporten Live. Jeg skal stå for forlejrbålet sammen med to andre, og der vil jeg have nogle små Røgvenderrapporten Live indslag, hvor jeg kommer til at lave interviews og nogle sjove konkurrencer og sådan lidt på den store scene inden lejrbålet. På de konkurrencer, der kan man altså vinde Røgvenderrapporten mærket, altså det her. Og det er jo mega fedt, og det vil man jo vildt gerne have på skjorten. Hvis nu man er heldig at blive trukket op til en konkurrence, så kan man altså vinde sådan lidt. Og det bliver mega fedt, og jeg glæder mig helt vildt, og jeg håber også, at I vil glæde jer lidt til det. Fordi det bliver mega sjovt. Udover det, så kommer vi jo til at gå rundt på pladsen. Og vi har en masse klistermærker med, som vi har købt med Røgvenderrapportens logo. Og hvis man godt kunne tænke sig lige at komme over og sige hej til os og få et klistermærke, så må man meget gerne det. Og hvis I har en eller anden mega god idé til, hvad vi lige skal filme, så må I meget gerne smide en kommentar. Eller hvis I mega godt kunne tænke jer at møde os og være med i en video, må I også meget gerne skrive det hernede. Fordi at jeg skal være med i forlejrbålet til det store lejrbål, så kommer jeg til at bo bag scenen. Og jeg kommer altså til at lave noget vlog derfra os. Der må I også godt skrive en kommentar, hvis der er noget specifikt, I gerne vil se. Jeg kommer over til at bo sammen med Amelia. Så hvis man har nogle spørgsmål til hende, kan man også altid stille dem. Men ellers, så ses vi altså bare på landslejren. Vi glæder os mega meget. Vi håber også, I glæder jer mega meget. Og så ses vi bare der.